Jamen, mit navn er Niels Ove Skøt, men efterhånden i de senere år, der er jeg sådan bedre kendt som NO, fordi der er ingen, der kan huske det der, når man præsenterer sig i en gruppe, er der ingen, der kan huske Niels Ove Skøt. Så NO, den brænder igen hver gang, ikke? NO, Skøt. Og jeg er på vej til at blive 71, som jeg fylder i år, i december. Og jeg er født i Kolding. Jeg er oprindeligt udlært som butikslagter ved en legendarisk slagtermester nede i Jernbanegade, der hed Bernhard Andersen, og det var noget med bowlerhat, og det var en stor leverandør til industrien og Sanssouci. Og der har jeg faktisk også været ude, og jeg har skrevet noget om det, og jeg har været ude og holdt foredrag et par gange omkring det, fordi han var sådan meget, meget kendt. Dengang var der 33 slagterforretninger og delikatesseforretninger i Kolding Slagtermesterlag. 33. Senere så blev det supermarked, og så var jeg en tur over Billund, og så var jeg tilbage til Kolding, og så videre. Det var sådan lidt om min faglige baggrund. Så begynder jeg at fotografere lidt ude i fodboldklubben KF. Og det gør jeg midt 90'erne, sådan lidt til klubblad og noget, så begynder jeg at gøre det til nogle profilaviser, hvor Paul Mejland, som var litografer på og trykker, han lavede sådan nogle aviser, spurgte om jeg kunne hjælpe ham med nogle ting der. Og lige pludselig så gjorde jeg det selv. Og det var så springbrættet til, at jeg gik ind i den grafiske branche i 1998, i en alder af 50 år. Og det var også der, jeg begyndte at fotografere seriøst, og lige pludselig så turde jeg skrive fotograf på visitkortet. Og selvom jeg ikke lever af fotograf, men jeg har da af til nogle betalte opgaver. Og ellers så bruger jeg det i mit eget firma, som jeg har nu, og har haft i cirka 10 år, for der startede jeg Skøt Marketing. Fordi jeg var kommet ind i den grafiske branche, hvor jeg prøvede lidt af hvert at være på grafisk efterbehandlingsvirksomhed, hvor jeg skulle besøge trykkerier, og jeg var tryksagskonsulent osv. Det sidste, jeg kan fortælle, er vel så, at jeg er sådan lidt af en Facebook-morfar. Meget på Facebook, og bruger sociale medier, har gjort til med at markedsføre mit firma. Og så har jeg skrevet 3 bøger inden for de sidste 4-5 år. Altså en typisk slagterforretning, den var jo ikke ret stor. Inde i selve butikken, der kunne højst være 5-6 kunder ad gangen. Man stod som sild i tynde, men vi var, når der var spidsbelastning, var vi 3 bag disken. For så, de kom jo altså bare i en lind strøm. Vi delte trappetrin med en anden stor institution i Kolding, der hed Købmand Svend E. Mikkelsen, med egne kaffeblandinger og så videre. Og der var jo også noget med lærlinge og 3 komier og så videre. Og der var jeg kan huske en sjov en her i bybilledet, et voksen bud, han havde. Jeg kan huske i hvert fald, at han var i 40'erne. Og det var sådan, det var dengang, der var plads til en vær, der var sådan, der var altid plads til nogen på en hylde, selvom de måske ikke sådan lige var den skarpeste kniv i skuffen. Vi delte jo så baggård der, og vi havde 30 meter over til pølsemageriet. Og så det var sådan, på skift var det i butikken, og så var det over i pølsemageriet, hvor vi selv fremstillede alt. Og jamen, der var jo en køledisk, både inde i butikken, og der var ud til vinduet, ud til Jernbanegade 15. Og så skar man jo simpelthen det kød, som folk ville have. Og ellers sagde, vores vindue dernede, det bunede med kød, og der var stykpriser på. Han var meget fremsynet, min mester. Det var før supermarkedet overhovedet var kommet. Men ellers så, som du selv siger, jamen det var jo goddag, og goddag, fru Pedersen. Og hvad kan vi gøre for dem i dag? Fordi dengang var man disse, ikke? Og så fik man en lille slud. Det var jo ikke det her kunstige hej og fortsat god dag. Det var det jo ikke. Det var farvel og tak og så videre. Og nogle gange fik man en lille snak, hvis ikke der var så travlt i butikken. Inden for de senere år har jeg så også mødt nogle af vores kunder fra dengang. Hun var så en lille pige, men det var storsøsteren, jeg kunne huske, ikke også? Og sådan synes så lidt godt ud. Og jeg var jo de her 15, da jeg kom i lære, ikke også? Og allerede udlært som 19 år, ikke? Men hende kunne jeg godt huske. Og dem har jeg faktisk snakket med flere gange og været til fest sammen med også. Så det er jo lidt sjovt, ikke? Og jeg kunne tydeligt huske den fra dengang, eller storsøsteren i hvert fald. I en alder af, jeg tror, jeg har været 33 år, eller det var i hvert fald i 1985-86, der bliver jeg sælger i et fødevarefirma i Kolding. Og hvor jeg så bygger salget op overalt i Danmark med kød, som vi importerer ned fra Holland. Og
der har jeg så været på nogle rejser derned til Holland, ikke også? Og jeg gik ud af skolen som 15-årig 9. klasse. Jeg var god til engelsk, mundtlig engelsk. Senere så blev det til, at jeg sad og talte med Holland og andre lande i telefonen, ikke også? Og der blev mit engelsk jo da i hvert fald styrket, og så senere også er jeg også blevet ret god til at skrive det. Vi var på bølgelængde med det samme med hollændere, og slagter og slagterifolk iblandt, jamen det er jo meget frit, ikke også? Og der var jeg faktisk nogle af dem, som egentlig blev mine venner. Senere også havde jeg en tysk forbindelse lige nede syd for grænsen, og vi var for eksempel op og se en Europacup, se dem spille mod Flensborg Handewitt op i Koldinghallen, fordi der var udsolgt, de kunne ikke få nogen billetter, og så sagde dem skaffer jeg. Så det så vi sammen, så der var også nogle relationer. Men ellers, det var jo spændende, fantastisk spændende for mig, som egentlig ikke har rejst så meget, fuldstændig frie hænder og kom ned til Holland, så skulle jeg lave aftaler, indkøbsaftaler, og hvordan vi gjorde det, hvordan vi gerne ville have det. Og vi var da også uanset en fodboldlandskamp jeg var sammen med nogen fra dem, vi havde kontakt med dernede, ikke også? Og jeg var der noget, der også en tur på kanalerne dernede og så videre, men... Så det var en spændende verden, der åbnede sig der. KIF har jo også, altså hvis du går tilbage til dengang Kolding var i det, der svarer til Superligaen, første division, det var det jo i 2 sæsoner. Og i anden division der solgte man Jan Mølby til Ajax Amsterdam for det, vel nok det højeste beløb i Danmark nogensinde, 1 million kroner. Og der havde man jo i den tid med anden division og første division, der havde man nogle hollændere. Der spillede der kom i Kolding, de var selvfølgelig på det sidste. Man havde også nogle englændere, og man havde nogle over fra Charleston og nogle mørke spillere, altså nogle farvede spillere. Det havde man allerede dengang. Og det har man jo også haft her i Kolding FC. Har man jo haft Justice, som nok den, der sidder bedst på nethinden. Og så havde man før ham havde man en, der hedder Akim. Og jo, man har skam også haft, og i KF håndbold har man jo haft masser af udenlandske spillere. Jeg har som sagt der omkring min slagtertid, og den her legendariske slagtermester Bernhard Andersen, Bernhard med bowleren, ikke også, det har jeg skrevet de her 8-10 sider om, eller sådan noget lignende, og hvad du har holdt foredrag. Det kalder jeg faktisk Kolding City i 60'erne. Det var Matador, og det var Korsbæk. Fordi det var sådan en lille søvnig provinsby. Og det var jo, at man med alle gik med blød hat og kasket, ikke også? Og jamen, goddag, goddag. Og det var goddag, ingeniøren. Altså, det var en lille søvnig provinsby. Og Kolding, det kunne sagtens have været model til Matador. Det er sådan, jeg opfatter det dengang. Og så er der jo sket en masse, bare fordi... Dengang jeg var væk i 70'erne, og da jeg var i Kerteminde, så skete der jo en masse byfornyelse, ikke også? Men man fik op omkring det der Sagensgade og meget andet. Det var jo jævnt med jorden, og så blev der bygget nyt. Og det gør der så igen i dag jo. Men i dag skal det hele jo helst have en international betegnelse, og IBC, og jeg ved ikke hvad, og så videre, ikke? Så mælkepoppen, den poppede vel op der i sidst i 60'erne, vil jeg tro. Eller i 60'erne i hvert fald. Og ikke sidst i, det har været før midt. Jeg kan huske, at jeg har været der, da jeg var 17 år. Ikke? Så det er der midt sidst i 60'erne. Ikke? Og, jamen, det var milkshakes, og det var noget, der var rigtig fede. Men absolut alkoholfrit. Og så var der en lektor fra Kolding Gymnasium, tror jeg nok. Nu kan jeg ikke huske, Borg et eller andet, tror jeg, han hed. Som egentlig gjorde meget for de unge. Og så var der også en dame der, jeg kan ikke huske, hvad hun hed. Men de gjorde meget, og det var så den her mælkepop. Og Peter Belli var der, og sådan nogle andre hotte navne der, danske navne, ikke? Og så kunne man få en masse forskellige milkshakes der, og så blev der spillet musik og så videre. Der blev også lavet radiosendelser dernede fra, sådan noget top 10 og sådan nogle ting, som Jørgen Demy, ikke, det var ikke ham, der var der, men sådan noget af det, han lavede, ikke? Jeg havde ikke de store musiktraditioner, det havde vi ikke derhjemme, det var, goddag. Det var Giro 413 om søndagen, Hvide Måge med Gustav Winkler, og jeg ved ikke, sådan et eller andet kedeligt, ikke? Og Gud døde mig, hvis vi rødte ved den radioknap der, og der, far han var jo konge, ikke også, i hjemmet, vi var 5 børn, ikke? Så det, vi skulle ikke pille ved det der, så det var, der var ingen traditioner. Men jeg kan huske, mine søstre, de havde jo sådan en rejsegrammofon, og de havde jo, og den første
singleplade, lavet af vinyl, som jeg husker, det var Cliff Richard. Jeg tror godt, der er nogen unge, der også ved, hvem han er. Living Dollar, det var gul. Og så kan jeg huske, at jeg købte en og fik lov sådan at lytte lidt på deres pladespiller en gang, ikke? Og det var spørgsmål, om jeg skulle have en med en amerikaner, der hed Little Richard, eller jeg skulle have en med Pat Boone, fordi den var jo meget rocket, den version der med Little Richard, så det endte jo med at blive sådan en Sony version med Pat Boone, som var sådan en popsanger, sådan, hvor det gik meget langsomt, når man sang. Jeg kan ikke lige huske titlen på den. Der skete jo en revolution, ikke, også dengang jeg var ung, fordi det er da Beatles kom. Altså, jeg er vokset op med Beatles, med vi har kysset til de første, og sjældent til de første numre, ikke også? Altså, jamen, vi var de her 15-16 år, eller sådan noget, i 62. Jeg kan ikke huske, jeg født sidst i 48. Hvad har jeg så været? Der har kun været den 13-14 år, ikke? Men altså, i den Beatles-tid, der, jamen, og så dukkede alle de her lokale pigtrådsorkester, som de blev kaldt, jo op. Der var så mange bands i Kolding. Der blev spillet musik på Marielund, der var på Hotel Kolding, og jamen, jeg ved slet ikke, hvor der var virkelig meget. Og det kostede jo ingenting, altså det kostede 2 eller 5 kroner at komme ind, eller sådan et eller andet, ikke? Men ud af en ugeløn på 48 kroner, så var det også mange penge. Ikke? 5 kroner for eksempel. Men tilbage til pladerne, jamen der var masser af pladebutikker, der var Fona, og der var nogle andre steder, man købte, og så stod man i nogle små bokse, eller havde sådan nogle hørehaløjsager, så stod man og lyttede til det, jamen den vil jeg godt have, ikke? Og det kom jo sådan, begyndte at komme lidt fra udlandet og den slags ting med plader. Jeg har været til en Rolling Stones koncert i 1965 eller 66 i Fyns Forum, hvor min søster blev syg. Hun skulle have været der sammen med min svoger, og så købte jeg billetten. Og set med mine øjne, der var det et af de danske opvarmningsband, The Hitmakers, der var langt det bedste den aften. Jeg brød mig ikke om Stones, Rolling Stones. Det var jo ligesom, der var dengang, der var Elvis, og der var Cliff Richard. Man var til det ene eller det andet, ikke? Og det var det samme, Rolling Stones eller Beatles. Og jeg var klart Beatles-fan, ikke? Og Paul McCartney er meget, meget populær stadigvæk, og så videre. Jeg har set en masse klip på YouTube, og så videre, og de unge kender det, så sandt også. Og der var jo numre som Yesterday, og She Was Just 17, og ja, jeg kan ikke, men altså, jeg burde jo kunne alt det der udenad, men så meget musiknørd var jeg slet ikke, men det lever jeg nu. Den musik, og vi snakker faktisk om, at det er 50 år siden. Senere har jeg så fået lidt mere med musik at gøre. Jeg har arrangeret nogle koncerter, og jeg havde jo også den glæde at være en del af, at jeg var sådan en slags promoter og manager for John Smith i en 4 år, eller sådan noget, faktisk lige stoppet her for nylig. Vores lokale sanger, John Smith. Og det var vældig spændende her. Der har jeg så arrangeret nogle koncerter på godset. Og jeg arrangerede også en, og det var faktisk en hyldest til Beatles med det lokale band Flashback, hvor de så havde Peter Bødker, borgmestersønnen, med også, og så Karoline Grobusch. Der lavede vi en koncert dernede. Og så var jeg også i gang sætter med hensyn til at lave koncerter for KF Fodbold ude i byparken. Den gamle bypark dernede i Kolding. Tilbage i 2004. Der var en tandlæge, der hed Jørgen Rast Thomsen, som var Aalborgs formand. Og så jeg, vi lavede markedsføringen på det der, og var også med på dagen selvfølgelig sammen med en masse andre frivillige. Og det var kæmpestort arbejde. Vi boede faktisk i Søgade 11, og der boede jeg ind til, at jeg skulle i 3. klasse, og så må jeg have været omkring, jeg var kun 6, ikke? Så havde jeg været 9 år eller 10 måske. Så der boede vi nede i de første år der. Så det husker jeg ret tydeligt, fordi jeg mener ikke, vi havde badeværelse. Der hvor i vores hus, så en gang om ugen, så var vi, om lørdagen, så var vi henne og blive skrubbet henne i Slotsøbadet. Eller Kolding Friluftsbad, som det hed dengang. Det var et udendørsbad. Så det var jo med, hvad hedder, sådan noget træuld og,
og Sæbe og så videre, så man blev rigtig skrubbet igennem. Jeg har et samarbejde med dem jo, jeg har en lille internetavis, ikke også, og der er de annoncører, Slot Sebat, og jeg har haft sådan lidt relationer med, det har næsten alle mennesker jo med Otto Skak, som er direktør dernede, ikke? Igennem årene, så jeg har da også, jeg har også været dernede nede i Sankt Jørgensgård og holdt foredrag om den der tid nede i Jernbanegade med som slagterlærling. Det var et spedalsk hospital for spedalske. Jamen hvad er det for noget arrangement? Jeg tror mener at hvad hedder det, ældresagen holder til dernede. Især, men ellers bliver det jo lejet ud som festlokaler og forskelligt, og så er der sådan arrangementer, med, at man synger, og nogen holder foredrag og så videre, men ellers bliver det lejet ud som festlokaler. Med sommerforsøgen, ikke også? Der har man jo de der arrangementer, jeg ved ikke om, er det 5-6 uger eller sådan lige i løbet af sommeren, der kommer mange gode navne ude på græsplænen der. Jeg tror, det har stor betydning for den måske den lidt svagere gruppe, altså vi kan jo se, der er nogen mennesker, som måske har det knap så godt, og de er der jo et stort antal, nogen med forskellige symptomer eller diagnoser eller så videre, ikke? Og fra væresteder og sådan, og nogle handicappede og noget, og blandet med alle mulige andre mennesker. Og det tror jeg, der har stor betydning for visse mennesker, at der er det der, og det er gratis. Jeg er meget på Facebook, ikke også, og det er jo der, at jeg ligesom fortæller mine historier, og der, hvor det helt egentlig stammer fra. Jeg har startet en seniorgruppe, som i dag har over 3.000 medlemmer, gjorde jeg for omkring 5 år siden. Og det var jo så også, da jeg begyndte at skrive lidt, og de sagde, nej, det er du god til, og så begyndte jeg at skrive nogle historier, og så sagde det skal da udgives, og så udgav jeg simpelthen, og der fik jeg de første bestillinger den vej igen, og der udgav jeg så en bog om min hund, og så en roman på 300 sider samtidig, ikke? Og nu får jeg jo min, hvad skal vi sige, skrivekløe, sådan, den får jeg udlevet via min avis. Men ellers, jeg sidder og fortæller historier også samtidig om Troldhedestien, og nogle skøre historier inde på den her hundeside, som jeg har en side, der hedder Smil med Katie, N.O. og Emil, for det skal være løgn, den er meget nem, ikke? Men der sidder jeg og skriver nogle vrøvlige historier. Det er hunden, der fortæller historierne om, hvad vi oplever vores dagligdag. Og hvor jeg gør mig selv lidt til grin, sådan lidt småironisk. Ikke? Men ellers så fotograferer jeg jo. Jeg går ikke ret godt, men vi kører stien tyndt på min elcrosser, eller elscooter, eller hvad den nu hedder. Ikke? Og hunden får noget motion, og der har kameraet med, så jeg har genfotograferet Troldhedestien i de senere år. Og så skriver jeg små historier om, hvad jeg oplever derude. Ikke? Og det formidler jeg jo, altså fordi jeg håber, det spreder, giver et lille smil, og det spreder glæde, og så er der noget for eftertiden. Der er godt 3.000 på den her seniorside, ja, som hedder Senior Netværk Danmark, fordi at det var vigtigt for mig at få netværk med. For jeg håbede, jeg kunne skabe et netværk. Og det har jeg også gjort personligt. Jeg har skabt masser af netværk. Jeg har fået venner i det rigtige liv. Jeg har fået nogen, jeg kan bruge, som jeg har gjort til administrator på fansiden for John Smith, som jeg lavede. Og administrator på seniornetværket, og nogen, som har hjulpet mig i forskellige sammenhænge, når jeg manglede nogle frivillige hænder. Så det er ikke kun sådan noget, der sker i den her fantasi, eller det inde på nettet. Det kan jo også lade sig gøre og skabe venskaber i det virkelige liv. Via Facebook og andre sociale medier. Nogle sidder med kopier af dårlige vittigheder og sådan. Andre kommer med strikkeopskrifter, nogle fotograferer noget dejligt mad, de har lavet blandt andet mig selv, ikke? Og nogle gange skriver jeg, kan jeg finde på at skrive et lille eventyr. Og det er der for et stykke andre, der har gjort også. Men altså netværk, jeg havde håbet nok lidt mere, ikke? Også med, at man kunne bruge hinanden lidt mere, og at man kunne lave nogle arrangementer, hvor man mødtes i det virkelige liv. Det har vi så ikke gjort, fordi at vi er spredt over hele Danmark, ikke også, så det kan godt være svært at samle folk. Men hvis man spørger om et eller andet, om hjælp til osv., så får man et svar derinde, ikke også. Så derfor så synes jeg, netværk, det var meget berettigt. Mange gange så er det jo sådan noget med, at man skal ligesom, man selvfølgelig vil skabe nogle oplevelser, men primært så har det været omkring penge, når jeg har været involveret. Og det har jo som sagt været, at jeg var med til at starte nogle rockkoncerter.
Og det gjorde vi så ude i byparken, ude i den gamle bypark, derude, hvor der nu er legepark. Og det var jo egentlig, altså jeg kom til at tænke, altså jeg vidste jo, at KF havde ikke mange penge, vi havde en gæld og så videre. Og så tænkte jeg, hvad kan man gøre? Og der var kørt Kolding Håndboldklub KH, de kørte jo deres koncert, Kristi Himmelfartsdag. Og så tænkte jeg, kan jeg vide, om ikke vi kunne lave en koncert med KF fodbold. Og så gik jeg til vores Aalborgsformand, og så spurgte vi bestyrelsen, og det fik vi så lov til. Men vi havde ikke ret meget tid til det. Men det var først Facebook. Der var ikke noget Facebook. Så vi var nødt til at bruge de lokale medier, og der havde jeg sådan en ret godt kontaktnet nede på Kolding Ugeavis. Og så brugte vi simpelthen dem, og de gav os utrolig stor opbakning. Jeg vil våge at påstå, at der aldrig er nogen koncert, der på så kort tid har været markedsført så godt som den der. Men vi havde ikke tiden. Så der var kun et par tusind mennesker derude, ikke? Men det var arrangeret på nogle få uger. Og der skal meget mere tid til, og i dag der er det også sådan, at nogle gange skal den have kørt en gang eller to eller tre. Ikke? Og det var det samme der også. Jo. Og hvordan får man så noget op at stå? Jamen i dag, der bruger man jo Facebook, ikke også? Men det er ikke nok, set med mine øjne. Det er ikke nok bare at sende en e-mail eller en sms til nogen om, at vi skal bruge nogle hjælper til det her. Net er et personligt kontaktnet, at jeg kender Peter, som jeg ved altid vil gøre det, og han kender Frederik, og så er vi da i hvert fald tre, der får det ud, og så får vi det bredt ud til, som ringe i vandet, ikke? Det er nok måden, man kan gøre det på, så man ikke bare stoler på, at det kan gøres på sociale medier. For det tror jeg ikke, det kan. Alle liker og siger, jamen vi kommer, og det skal nok, og så videre. Ikke? Så det er slet ikke sikkert, at de kommer. Så den gode gammeldags metode. Det har været nogen, jeg har kendt i en del år ude for fodboldklubben. Ikke? Også altså Paul Mejland har jeg jo kendt, siden jeg var barn. Han var jo legendarisk, eller en fantastisk god målmand i 60'erne. Og måske også, 70'erne. Så ham har jeg kendt, og jeg har gået i klasse med hans kone Kirsten. Så ham har jeg jo kendt i mange, mange år, og ham lavede jeg avis sammen med, ikke? Og så senere har jeg lavet sådan et startet kampprogram op og forskellige ting. Og også her, da KF fodbold blev genfødt her i 11-12 stykker der efter det her lidt uheldige eventyr med Vejle Boldklub, hvor vi nærmest blev en tvunget med, ja, der var jo nogle stykker, der gik ind og sagde, nu gør vi noget. Og der er så blandt andet Kim Fogh, tidligere spiller i første division derude. Han spiller en rigtig god midtbanespiller. Var med til at rykke op fra anden division og op i første division. Og så bare en klubmand, der også er trådt til utallige gange som træner og som leder og alt muligt. Og han arbejder i den grafiske branche, og ham og jeg, vi satte lidt forskellige gange i forskellige sager. Med hensyn til KF fodbold, der er jeg jo næsten født ind i det. Jeg var jo med i barnevognen derude. Min far, han var jo, han kom til Kolding over fra Assens i 1947, tror jeg nok, for jeg er født her i Kolding, jo, ikke? Og så spiller han en lille bit smule fodbold ude i KF, og så kommer han ellers ind i bestyrelsen. Og det var jo i min barndom, min ungdom, der var han jo kasserer derude. Vi har jo bare været med, og jeg har passet hotelapparat for jeg var, jeg ved ikke om jeg var 12 år eller sådan et eller andet år. Og op indtil jeg rejste til Billund, der passede jeg hotelapparat. Jeg var med i, hvis du nogensinde har hørt om noget, der hed 6-dages show i den gamle KF-hal. Der lå en gammel KF-hal op på Tvedvej. Det var nedbrydningsmaterialer ud fra vejen fra efter krigen, som blev kørt ind på Gimbels lastbiler, og hele klubben, alt, bueskydning, cricket, fodbold, atletik, håndbold, hjalp med at bygge den hal. Og og så for at finansiere den, så lavede man 6-dages show. Selvfølgelig var ideen taget fra 6-dages løb, cykelløb, som kørte meget dengang. Og det var så midt 60'erne op, og sådan til først i 70'erne, det kørte. Og det var datidens byfest, og hele Kolding bakkede op. Der var sat ekstra bybusser ind. Og alle kunstnere fra hele Danmark, altså toppen af toppen, de var deroppe. Johnny Reimer har folk hørt om, ikke? Han havde noget, der hedder Clifters, de har spillet der, og en masse andre har optrådt deroppe, ikke? Dorte Kolde, blandt andet Gitte Henning. Siger ikke så meget til de unge, vel, men det er sådan nogle af dem. Birthe Kjær. Hende kender de. Birthe Kjær. Ja. Hun har også optrådt. Der var hun helt ung. Derop. Og der var jeg også frivillig. Der stod, passede jeg jo slagtertombolaen sammen med en slagtermester fra Kolding. Ikke? Også, så altså, det har bare været naturligt for mig, ikke? Også, at KF, at det var min klub. Ikke? Det var KF, fordi
Min to svoger, min lillebror og jeg og min far, vi passede den nordlige indgang. Der var ofte 5 tælleapparater deroppe dengang. Og så var han jo rundt ved de andre tælleapparater og havde pengene med hjem, og min mor hun talte pengene om aftenen eller eftermiddagen, når vi kom hjem. Og så skrev hun sangen til klub, til afslutningsfesten også. Ikke? Det kunne hun bare. Hun kunne skrive festsange. Det var hun god til, og hun gjorde det meget sådan til familie og sådan. Og der har jeg måske arvet lidt, det ved jeg ikke, med at sætte ord sammen, fordi jeg har så brugt det. Jeg har også skrevet festsange, gider næsten ikke mere, eller gør det ikke rigtig mere. Men jeg har måske brugt, jeg ved det ikke, men jeg elsker jo at skrive. Og mine bøger og så videre der, ikke? Det drejer sig om de personer, som påtager sig en rolle. At man kan regne med, at har de sagt A, så siger de også B. For det er svært. Der er så meget i dag, der sker så meget, ikke? Også der er arrangementer, der er foredragsholder, der er hver eneste dag i Kolding, der er virkelig meget i Kolding by, ikke? Men man skal jo samle nogle mennesker, og så skal det være nogen, men hvis de har sagt, at de går ind for det, så skal de gå all in for det, også selvom det gør ondt. Jeg har arbejdet døgndrift nogle gange som frivillig på den avis. Jeg har arbejdet 36 timer i træk den ene gang, op til en deadline, ikke? Der er man jo lidt skør, ikke? Men sådan er jeg i hvert fald. Det forventer jeg ikke af andre, men det skal være nogen, der hvis de påtager sig rollen, så skal de også fuldføre det. På et tidspunkt dernede, det har været, jeg tror det var midt, omkring 66, midt i min læreperiode, der lavede man jo det, man kaldte Western Saloon. Så lavede man nogle af lokalerne, i den nederste lokaler nede på industrirestaurant, om til sådan en Western Saloon. Og med kohorn og jeg ved ikke hvad, det var også noget, vi klarede inde i slagteren, hvor der er sådan en kranie og sådan nogle kæmpe store horn. At vi fik kogt af med eddikesyre og så videre, så blev det udsmykket, så rendte de rundt og lignede sådan nogle dårlige kopier med en sexløber og så videre, men det væltede ind med folk. Det væltede. Og der, man sad ved firemandsbord og sådan noget, men man kunne ikke gå ned i 2 mennesker og optage et firemandsbord, så skulle man acceptere, at der kom 2 andre og satte sig, ikke? Også der var stuen fuldt hus, og man måtte vente ude på gaden. Man havde sådan en ting, som noget man kaldte en plankebøf. Det var en halv svinemørbrad. Dem solgte man 1000 af om ugen. Da det gik højst. 1000. Vi leverede det. Ja, fordi det var et typisk selskabsrestaurant, ikke også? Så kunne man jo fint lave det andet i nogle lokaler, som egentlig måske ikke blev benyttet så meget. Nede omkring slagterforretningen. Min slagtermester var jo inde ved det her stambord, hvor de var inde og hente ordrene, ikke? Og så havde vi en legendarisk grønthandler, der hed Emil Vestergaard. Ja. Han var højt oppe i 70'erne, han havde en kone, der var nogen 40, og han dyrkede stadigvæk atletik der, da han var lagt op i 70'erne. Ham og så slagtermesteren, Marius Rasmussen, som var restauratøren inde på restauranten, altså industrien og Sankt Jussi. Dem kaldte man jo bøffen, bajeren og bananen. Altså, bananen var selvfølgelig grønthandleren, og bøffen, det var min lærermester, og så restauratøren var bajeren. Det gjorde man i en revyvis i 60'erne i Kolding. Gjorde man det. Og som sagt, jeg har været inde på det der med Sankt Jussi, men det var jo også toppen af toppen med kunstnere herhjemmefra, danske kunstnere. Birte Kjær var for eksempel nede også, og der er jo Kampe også, og så var der tryllekunstnere udefra og så videre. Og der var jo så de her dansemus og sådan. Men og de kom jo også, mange af dem ind og handlede inde ved os inde i butikken, ikke også? Så det var jo en sjov tid.